Lad nu den tissemand være. Gud ved, ej. Det gider jeg ikke. Lad være med at pille dig i tidskonen. Ja, men sådan er jeg. Den pligt, den er ved at eksplodere. Du kan gøre det. Du gør det. Og du kan gøre det godt. Bare du selv vil, og du tror på det. Tro på det. Så kan det lade sig gøre. Jeg lugter min hund i røven. Det er lidt frækt, synes jeg. Jeg gider dig ikke mere. Jeg synes, du lugter. Det er bare død lækkert, ikke? Hej, jeg hedder Kit. Gå ind og knæppe den ud. Tillykke, du må nævnes. Jeg er den bedste! Du kan ikke mene, at vi skal sidde og sige, det er fedt. Jeg gør altid. Jeg gør... Han valgte på ben! Er du det her, det går?